Jeg har flere gange prøvet at ruske dig og fortælle dig, at du ikke skal gøre de ting, og høre, at det er ledelsen bliver ved med at tage fat i dig, og du bliver ved med at tage dine egne beslutninger, og du ikke kan finde ud af at høre efter. Drengene, Så de vil have, at jeg skal give dig en strike mere, hvilket vil sige, at du ryger. Jeg kan ikke blive ved med at bare gå og give dig strike til det, du bliver, når det ikke hjælper, og der ikke sker noget. Drengene, de ser det ud, og det skal være ærligt at sige, det gør jeg også selv. ja, Jeg ved ikke, om du har noget at sige. jeg er selvfølgelig ked af, at det skal være sådan. Men Ja. Ses, jeg vil ikke, Rasmus. jeg vil ikke sige, at det Ses, har været min min elsker. vilje. Jeg skulle, hvad skal man sige, gøre noget for at irritere jer, eller mod jer. Jeg har bare prøvet at være lidt sjovt, eller hvad skal man sige, gøre noget, som banden ville, det som ville sætte gang i tingene, for at vi ikke bare skulle gå og kede os, og vi bare skulle blive sådan en inaktiv lorteband, der ikke gør det en skid. Mm. Ja. Ja. Og så har jeg måske hygget mig lidt for meget nogle gange. Jeg kan se, så måske også gået ud over de lidt forkerte. Mm. Der er en ting at sige i hvert fald. Ses i helvede. Ses, min elsker. Smid ham ned i vandet. Vent lige. Jeg smider ham ned. Smid ham Stop med at skyde.